Michelle Lyschau Hansen, den såkaldte Amagermand, er nu sigtet for at plante falske beviser. Selvfølgelig politiet ville han smugle sin egen sæd ud af fængslet og få en medgerningsmand til at begå forbrydelsen. Personen skulle så plante sæden, dermed DNA-spor på en kvinde. Det gjorde han angiveligt for at bevise, at den rigtige gerningsmand stadig er. Ifølge Ekstrabladet og BT er Amagermandens ene søn også sigtet i sagen. Og den her nye sigtelse mod Marcel Lyschau Hansen er helt tilbage på